Denne video vil præsentere dig for centrale træk ved den franske impressionisme, samt en række franske begreber, som du selv kan bruge, når du skal lave en billedpræsentation af det impressionistiske maleri på fransk. Impressionismen er en periode inden for fransk kunst, der begyndte i midten af det 19. århundrede. En gruppe unge franske kunstnere gjorde op med den akademiske kunst og det meget beskrivende og fortællende traditionelle maleri, der ofte viste mytologiske, religiøse eller historiske motiver. Og med en maleteknik, hvor penselstrøgene nærmest ikke kunne ses. Impressionisterne bryder altså med de store fortællinger og viser os i stedet maleri, hvor hverdagslivet og naturen, som den er, får lov at vinde plads på deres lærreder. Blandt impressionisterne kan nævnes Renoir, Degas, Sicily og Monet. Og det er faktisk et af Claude Monets malerier, der ligger navn til hele den her bevægelse. I 1874, på den første af i alt 8 impressionistiske udstillinger, viser Claude Monet maleriet med titlen Impression sur l'élévante. Kunstkritikeren Louis Leroy brugte det her ord fra titlen Impression til at beskrive maleriet og indhold. Men på en negativ måde, for han mente ikke, at et simpelt indtryk og den her klattede stil havde nogen egentlig kunstnerisk værdi. De unge kunstnere tog derimod ordet til sig og kaldte sig fra nu af impressionister. Impression betyder indtryk, og det er netop det, som impressionisterne de vil vise med deres malerier. Afgørende for, at impressionisterne kunne male det her indtryk af naturen, som de fik, var, at de malede udendørs. I dag kan det virke som en selvfølgelighed at skitsere og male udenfor, men på det her tidspunkt i midten af 1800-tallet, var det altså normen, at man skitserede og malede hjemme i sit atelier, ofte ud fra hukommelsen. For de fleste impressionister var det dog utænkeligt, at man kunne udføre et maleri alene ved at stå hjemme i atelieret. Og i stedet for dyrkede de fritluftsmaleriet, eller det man på fransk kalder plein air. Ved at male udendørs, kunne de netop give maleriet den her karakter indtryk, som de søgte. Et indtryk, hvor flygtighed, refleksioner i vandet og særligt lyset spillede en stor rolle. På baggrund af den her introduktion kan vi prøve at putte nogle franske begreber på, der kan hjælpe dig, når du skal karakterisere et impressionistisk maleri. Nemlig la vie quotidienne, une impression, un instant, les réflexions sur l'eau, des sensations fugitives et la lumière. Prøv at tænke på de her ord, når du analyserer et impressionistisk maleri. Impressionistiske malerier er blandt andet genkendelige ved deres brug af den her prikkende maleteknik. En teknik, der blev afgørende for, at de kunne vise den flygtighed, som de søgte. I stedet for at skjule penselstrøgene, gør de dem derimod synlige. På fransk kan man sige, at les traits de pinceau sont visibles. Til at beskrive disse tydelige penselstrøg, kan du bruge udtryk som très court, très long ou très pointé. Det er vigtigt at analysere disse penselstrøg, for det er altså med dem, at impressionisterne oversætter naturens flygtighed til lærredet. Impressionisternes farvepalet består af primærfarverne rød, blå og gul, og deres komplementærfarver, altså grøn, orange og lilla. Farverne er klare og rene og bliver lagt på lærredet som de her små sidestillede prikker. På fransk kan vi beskrive det således: les couleurs claires et pures sont employées par touche juste à poser. Se engang på Camille Pissarros maleri Les Prunières en fleurs af Érigny fra 1894. Motivet er skabt kun ved brug af farvede prikker i klare og rene farver. Her ses for eksempel, hvordan skyggerne fra træet er skabt med gule og lilla prikker lagt side om side. Det gør maleriet flimrende og giver det denne her fornemmelse af flygtighed, som impressionisterne søgte. På fransk kan vi sige, at cette manière de peindre donne une impression de fugacité.
Til sidst vil jeg give et lille eksempel på, hvad man kan kigge på, når man analyserer et impressionistisk maleri. Her ser vi Alfred Sisley's maleri Bord de la Seine, La Fabrique fra 1873. Hvad fortæller farverne os? Hvordan er vejret? Og hvad er det for en stemning, Sisley han præsenterer os for her? Ved at kigge på maleriets forskellige elementer, kan vi få hjælp til at besvare de her spørgsmål. Prøv en gang at se på træerne. Les feuillages des arbres sont vert foncé, jaune et orange. C'est l'automne, on le voit à la couleur des arbres. Il n'y a pas de vent. La fumée de la cheminée s'enlève droit dans l'échelle. Et la surface de l'eau est calme. La fabrique, le cheminée et les arbres s'y reflètent. Il fait beau. Voilà la fabrique, le mur de côté à droite est éclairé par le soleil. Dans une seule touche, Alfred Sisley capture la lumière. Il nous montre la vie quotidienne au bord de la Seine. Til slut kan du fint fortælle, hvad du synes om maleriet. For eksempel, j'aime le tableau, eller je n'aime pas le tableau. Men husk at begrunde din holdning. J'aime le tableau, parce que j'aime les couleurs douces, l'ambiance de tranquillité et l'impression de bonheur. Je trouve qu'il y a une ambiance de tranquillité parce que les couleurs sont douces et l'eau est calme. Med de her værktøjer er du klædt godt på til at lave din egen analyse. Bonne chance!